meditativt blik ud over et bjergtagende landskab i Provence. Suget, driften, længslen efter at flyve, den varme luft, den fyldige duft. Sveden i huden, suget, længslen, driften, draget, at tage springet. Tør vi? Tør jeg? Suget, flugten, gennem luften, mødet med vandet, fra hede til svale. Fra sten gennem intet til vand. Godt. At gøre solen, Provence, sommer, hver dag, hver time, svede, rejse sig, gå omkring, poolen, standse op, eller ikke standse op. Tøve. Eller mindre. Springe. Springe ud. Svæve. Glide ned i vandet. Ind i vandet. Være inde i vandet. Se lever. Marcher. Jusqu'au bord. Sauté. På en fredag i en sommer i Provence. Overdådige natur. Op i draget. Ind i naturen. Blive væk i altet. Flyve. Svæve. Glide. Ind i verdens flod. Dragende højder, overdådige natur, Provence, sommeren 2001. Naturen brydes, betvinges, gøres fremkommelig, kultiveres. En bro fra en gang, fra den gang, fra før. En bro i Provence. En bro i Roms provins.
Hannibalsbro til Alperne over broen. 36 elefanter, en ad gangen. Skue ned, kører du ned, over floden. Farverne, grøn, turkis, spejl, verdens spejl. Stop. Varmen, duften, sveden i huden, længslen, driften, draget, suget, at tage springet. Tør vi? Tør jeg? Suget, flugten gennem luften, fra hede til svale, fra stenen på broen, gennem luften, gennem intet til vand, mødet med vandet, mødet med Provence. Kør bare videre. Suget, luften, fra stenen på broen, gennem luften, gennem intet, til vand, mødet med vandet. Suget, luften, fra stenbroen til vandet. Mødet med Provence. Stop.
Hvad så? Der kan ikke blive et smil eller sådan nogle ting, eller skal jeg gå om på den anden side for at tage det? Hvad? Et smil. Hvad koster det? En billet til Langå. Ja. Nå. Det blæser lidt. Højt og et rummeligt hus med mange rum. Så er vi jo gået over ved Jørgen og Annelise, og der er sådan set nok, der skal sættes på plads, og nok, der skal males. Så der var et stykke tid, men det kan blive ganske, ganske dejligt. Nu er der så to store garager i brug. Den længst hen skal nok bruges til opdagsrum, altså noget forløbig. Men bag ved de to vinduer her, hvor der har været to garager, der er den dejligste gildesal. Og så har pigtrådet med at gøre rent imellem fliserne. Så er pigen.